Prisen, den er næsten latterlig. Jamen, så er der altså kun knapperne op en måned til, at jeg sammen med OKS Partner Event kommer forbi Anarkist og underholder. Det garanterer jeg for, med anekdoter fra mit lange liv i fodboldens verden, og I skal jo vide, at jeg er en rigtig gammel mand, så der er rigtig mange historier, jeg kan fortælle. OKS de er selvfølgelig i fuld gang med at skabe den her storslåede aften i hyggelige rammer, og de vil rigtig gerne have dig med, det kan jeg garantere for. Aften den inkluderer både lidt ølsmagning, med anarkistdygtige folk til at styre den slags, der vil være små konkurrencer, en lille øl fra baren at gå hjem på, samt selvfølgelig mig og mine fortællinger fra det lange fodboldliv. Der vil også være mulighed for at købe lidt mad på stedet i form af en enestående burgeroplevelse fra Craft Burger. Det skal afregnes separat, skal jeg så lige understrege. Det er alt sammen den 27. februar. Prisen, den er næsten latterlig. 249 kroner for det hele. Og du køber din billet selvfølgelig ved at gå ind på OKS hjemmeside. Så skal vi ikke bare sige, at det gør I nu, og så ses vi den 27. Jeg glæder mig i hvert fald.